Sådan er det. Så hvis nu forestiller jeg sådan en pakke fedt på et halvt kilo, så har jeg tabt 8.000 af dem. 4 tons har jeg tabt gennem de 25 år. Jeg har også taget dem på igen. Jeg brugte det, der populært kaldes elevatormodellen. Den er sådan bredt kendt i befolkningen. Det er noget med at tage 3 kilo fra mandag til fredag, og så tage 3 kilo og 100 gram på i weekenden. Det passer meget godt. Jeg smadrede totalt min stofskifte. Ikke at jeg blev syg, men jeg smadrede min stofskifte, så jeg havde ikke nogen forbindelse mellem min hjerne og min mave. Så i de 25 år, jeg var på sangkur, der har jeg ikke på noget tidspunkt været sulten. Jeg har heller ikke været mæt. Men jeg har lyst til at spise, det er noget helt andet. Der er slet ikke noget med sagen at gøre, om man er mæt eller sulten. Jeg kunne for den sags skyld høre småkagerne vende sig i dåsen, når jeg gik forbi. Så det tog rigtig, rigtig lang tid at vende sig til det. Jeg levede af salatblade, tror jeg, sådan en grøn salat i løbet af ugen, og troede, det var rigtig, rigtig sundt. Spiste ikke nogen morgenmad og spiste meget få måltider. Så det var lige efter bogen, at det jeg gjorde, det var forkert. Så den ville spise masser af grønt salatblade. Jeg vidste ikke, at man overhovedet skulle spise fedt for at kunne tabe sig. Det ved jeg i dag. Jeg vidste ikke, at man skulle spise rigtig mange måltider. Så som 48-årig, der fik jeg kræft. Og fra at gå fra en arbejdsuge på 70-80 timer, så havde jeg pludselig det hele til min rådighed. Så jeg satte mig for, at nu ville jeg finde ud af, hvad det var egentlig, der foregik her. Og det havde jeg eksperimenteret med i nogle år, og mange veninder havde hævet opskrifter ud af mig til det ene og det andet, jeg havde komponeret med, så de overtalte mig til, at nu skulle jeg da prøve at skrive den her bog om, hvad det var, der egentlig foregik. Fordi det, jeg fandt ud af, det var jo selvfølgelig, hvad var det for nogle, hvad var det, der var indhold i maden, hvad var det, proteiner og kulhydrater gjorde for mig, hvad var det, fedt gjorde for mig. Jeg vidste det ikke før. Altså, jeg vidste selvfølgelig godt, hvad de 3 begreber var, men jeg vidste egentlig ikke, hvordan de indvirkede. Og så handlede det jo til syvende og sidst heller ikke om hverken mad eller viljestyrke, men om at acceptere sig selv. Der er rigtig, rigtig, rigtig mange, som bruger mad sammen med følelser, og så kan man jo bruge det som trøst, eller som belønning, eller som undskyldning for, at man ikke har fundet sig et job, eller at man ikke kan finde sig en kæreste. Så er det meget rart at gemme sig bagved, at man nu er overvægtig. Det er også derfor, at man ikke kan få en kæreste, i stedet for at prøve at finde grunden til, hvorfor man egentlig har taget på. Så jeg vil sige, at at skrive sådan en bog her, alle de mennesker, som kæmper med overvægten, det er ikke fordi, de ikke ved noget om fedt og kalorier. Det ved de alt om, men de kæmper alligevel med overvægt. Så det jo egentlig handler om, det er at være med til at finde ud af, hvorfor er det, at jeg kæmper med det her.